så liker jeg lige en film ude på YouTube. Jeg vil blive meget glad, hvis I liker mine film ude på YouTube. Det er bare så ud, det så nu ved I det. Og det er meget vigtigt, at I husker at gøre det hver dag. At like alle mine film ude på min YouTube. Og det er bare for at hjælpe det. Så nu ved I i hvert fald også det.